Hej og velkommen. Jeg hedder Mette Kopp, og jeg vil fortælle lidt om det her kursusforløb, jeg laver, som hedder Skab det liv, du virkelig ønsker dig. Og det, som vi arbejder med i det her forløb, det er at lære af to ting. Det ene er at gøre nogle ting anderledes, end vi gør i dag, og det andet er at tænke på nogle andre måder, end vi tænker i dag. Og begge elementer er rigtig vigtige, fordi hvis vi gør en hel masse ting, men tænker på samme måde, så er det ikke særlig sandsynligt, at vi kommer til at finde den lykke eller glæde, eller opleve den trivsel, som vi længes efter. Og det er heller ikke sikkert, at vi kan finde modet til at egentlig at gøre de nye ting. Så vi kan ikke komme så langt, hvis vi ikke gør noget med vores tankevirksomhed. Og vi kan omskabe og skabe enormt mange ting i vores verden, hvis vi begynder at se på, hvordan vi tænker, og om den måde, vi tænker på, nu også tjener os bedst muligt. Så der arbejder vi en del med. Derudover så skal der en hel del visualisering og bevidst mental manifestation til, hvis man skal ændre sit liv uden overhovedet at gøre noget. Så det er ikke den vej, vi går. Vi prøver på også at handle på en anden måde. Så forløbet kommer også til at handle om at lære for eksempel at sætte grænser på en ny måde. Også at lære at sige til. Det kommer til at handle om at prøve at udvikle sit mod. Og i det hele taget være mere proaktiv, mere fremadrettet handlende i vores liv, og ikke kun reaktiv, som de fleste af os ofte ender med at være. Det er også sådan, at det kommer til at være et forløb, som handler om at ændre sine prioriteter lidt. Og det vil sige, at hvis man ikke er tilfreds med det liv, man lever nu, så er der højst sandsynligvis nogle ting, som man har brug for at tage mere alvorligt, end man gør. Og formentlig også nogle ting, man har brug for at tage mindre alvorligt. Og det vil sige, at hvis ikke vores liv er, som vi ønsker det, så er det nok, fordi vi kommer til at gå op i nogle enten uhensigtsmæssige, usunde ting, eller måske nogle ligegyldige ting. Ting, der ikke i virkeligheden betyder noget, men som er kommet til at fylde en masse i vores tilværelse, fordi vi ikke rigtig har tur at stille os selv de store spørgsmål, som kunne give os mere mening og mere retning i tilværelsen. Og det er det, som vi skal til at tage alvorligt. Vi skal til at tage det alvorligt, som egentlig bobler op inden fra vores indre. Måske vores helt glemte ønsker og behov og længsler og drømme. Alt det her skal vi have gravet frem igen, fordi det er der livfuldheden sidder. Det er der, vi kan finde muligheden for at udvikle vores højeste potentiale, og det er dybest set også det, der kan gøre os glade. Så en hel del af kurset handler om at grave de her glemte behov, ønsker og drømme frem igen, og komme i gang med at finde modet til at manifestere dem. Derudover så skal vi arbejde med selvmotivation. Vi skal arbejde med energiopbygning, fordi det er ikke til at skabe det liv, man virkelig ønsker sig, hvis man er fuldstændig drænet for energi. Så vi kommer også til at arbejde med, hvordan vi skaber det overskud, der rent faktisk skal til, for at forvandle vores eget liv. Og så kommer vi som sagt til at arbejde en hel del med tankemønstre, og om at få kultiveret nogle tanker, og dermed også følelser, som tjener os bedre måske end dem, som vi har i dag. Kurset løber over 7 kursusgange. Det starter her i slutningen af februar, den 28. torsdag den 28. Og der er et par pladser tilbage, hvis man gerne vil nå at komme med. Så se det hele på pusterum.dk. Jeg glæder mig til at høre fra jer. Hej igen.